er det den 1. april. Men nyhederne fra Damaskus er absolut ikke nogen spøg. Der er dog gode nyheder. Den gode nyhed er, at det demokratiske opbrud, som vi har oplevet i de seneste par måneder, det fortsætter. Oprøret har spredt sig over snart hele Mellemøsten. Nu er det Syriens Baath-parti, som står for skud. Det synes som om... الله سوريا حرية وبس بالروح بالدم نفديك يا سوريا بالروح بالدم نفديك يا سوريا.